Skelatse. Nu er det en chance, han har for at revanchere sig over for Skinter. Og altså... Daniel Christensen med indlæg. Vasace igen. Og Skelatse! Sikke! En kasse for Skelatse! Dan Jonsen. Og så Skelatse til 4-0. Og så fik de altså den scoring, som de vil have her i anden halvleg. Og nu er det... Te nulte minute, un Grigorijev stājās šajā atbildīgajā spēlē, skonto pret Ventspili. Un šeit atkal skaisti spēlē Gruzīni viens pret vienu un glāb Grigorijevs, bet ir vēl viena iespēja Gruzīniem. Elegants sitiens un Kaspar vārtiem Gruzīņu izpildījumā. Izcila meistrība, diez vai tā spētu arī Messi un Pirlo. Šāda epizode tā izrīkoties ar bumbu varbūt nedaudz pārspēlēja, bet numurs 9. Davids Šitrtladze vienkārši nodemonstrēja kaut ko. Kampens første i øvrigt. Men det er farligt, og det bliver der udnyttet. Til den her opgave, som hedder netop 1. division. Puh, AGF, som får chance igen her. Og så er placeringen der. Det går altså stærkt. Østen, Vente Strandhavns Kirkeskov. Svetlatse kan ikke nå den. Jo, han kan lige akkurat prikke den forbi. Kieran Hansen, Kasper Slot. Er det her momentet, hvor AGF lukker kampen? Kasper Slot sparker flat. Ja. Kommer Osama Akharraz i nyt styrtløb her på venstre side. Drejer smart rundt om Jens Stryger Larsen. Jamen, det er en af de dage, hvor han kan det hele. Kasper Slot. Til leden bobler. Kasper Slot vil gerne ind til spark. Gør det igen! Superliga sammen. Hurtigt går galt den anden vej, selvfølgelig. Skridt Latze. Og spille videre her. Slot. 2-0. Så er kampen afgjort med Søren Larsen forhættet, og så får vi 2-1 score. Viborg vil sidde på bolden, og så er det interessant at se, om Viborg de kan formå at formøble det med at have bolden meget, om man gør de rigtige ting, og så AGF'erne der vil forsøge at slå kontra. Så få midtbanespillere, som de gør AGF, al den stund de er undertal. Ja, det kan ikke undgås, at Viborg vil få noget plads på kanterne, og så... som driver Gæk med Songani. Skelatse. Kommer her Skelatse. Oh. Skelatse vinder. Firmen har lavet georgiske offensivspil. Administrerende direktør hedder det, Jakob Nielsen, som vi taler med efter kampen. Han søger for svar på, hvad der er op og ned lige nu i AGF. Skelatse fremtvinger et gult kort. Skelatse nye prøver på en fin teknik, viser han. En frispark til Skelatse, der tager over. Råbæk. Til Stefan Petersen, der kaldes på den ind på midten, Skelatse. Ikke bare lige gjort. Vasace. AGF's orkesterleder forsøger også at glide igennem. Det gør en flot. Skelatse samler op. Martin Vasace ligger fremme. Endnu et sammenstød. Den her gang vinder han duel. Skelatse. Daniel Christensen. Man kan komme ud og løbe om kampen med forsvarerne hos Sønderjyske. Og Sønderjyskes forsvar begynder også at blive træt. Sat dog gået ind på bænken. I forbindelse med Dan Jonsen blev skadet på midtbanen, opsnappet af Skelatse. Nej, det er nu, de skal bruge momentum. Vi skal kende besøgstiden nede i Horsens feltet. Skelatse igen. Skelatse tager den fremragende ved! Tæt på Toke! Der igennem forbindelsen til Cortez. Der igen er støt med frem i højre. I venstre er det Skelatse. Han er til. Skelatse vinder. Glimmerne har lavet georgiske offensiv. Ja. Meget, meget, meget afgørende. Den her kamp. Blev du hængende dernede, eller? Det vælger højre slot. Mod Skelatse. Dan Jolsen. Dan Jolsen. Der prøver blandt andre til. Den.
ender med at få handsken på alligevel. Så skal jeg klare til det, Daniel Christensen. Ja, små fine ting, der er ikke meget plads at gøre det på. Skilatze mod til Daniel Christensen.